Så er anden stegt, og det kan man mærke og se ved, at den løsner sig lidt her ved låret. Man kan også tage stegegaflen og prikke ind der ved benet. Så se, at den kødsaft pipler lige så fint klar ud. Den må endelig ikke være rød, men det er den heller ikke her. Skyen, den sier vi lige over, enten i en skål eller direkte over i gryden. Og gemmer til sovsen. Så fjerner man tandstikken eller kødnålen, eller hvad man nu har sat til at holde den sammen. Og så starter vi med at skære låret af. Løsne rundt her. Nu kan man næsten bruge fingrene og sætte tommeltotten ind og presse ned, og så løsner det sig. Så er låret frit. Og lige til at dele i over- og underlår. Pas på, skindet ikke bliver helt flået fra hinanden. Tag fjerkræsaksen til brug. Sådan. Så er vi ved at være klar til at åbne op. Vip gunken ud. Så kommer man ind til det fine fyld her. Tag det ud. Brug eventuelt lige gaflen til hjælp. Og læg æblerne og sviskerne i bunden af fadet. De har en rigtig, rigtig god smag. Så er der vinen. Den skal vi have løsnet her ved benet. Pas på, for anden er jo lidt fedtet og kan meget nemt være glat, så den kan smutte. Men løsen her og bræk samtidig lige en smule ud. Sådan. Og læg det op ovenpå. Her har den ikke fået så meget farve, mens den blev stegt. Så det er der i den grad basis for, at den kan få, når den nu lige skal have det sidste. Så er vi nået til bryststykkerne. Læg et snit ned langs brystbenet her. Mærk efter med fingeren. Først på den ene side. Og lad kniven følge skroget. Så er det ene løsnet. Så sidder den her, og så følger man kniven på den anden side. Så er der 2 pæne bryststykker, som man lige kan dele i 3 stykker. De er rigtig fine og kødfulde. Så tager vi lidt af skyen og hælder i bunden. Jeg hælder det her hen over bryststykkerne, og så løber det ned i bunden. Og så kan brystet suge lidt af saften veden fra skyen, så det ikke bliver tørt. Og øverst, lige hen over skindet her. Ikke for meget, det giver ikke smag, men giver et flot skind til sidst. Drypper man med eller pensler med en anelse andefedt. Det her kan man sagtens gøre om formiddagen eller et par timer før anden skal være færdig, og så lade den stå. Og så skal den bare ind i ovnen ved 240 grader og grill. Og stå der indtil skindet er sprødt. Hold godt øje med den hele tiden, så skindet ikke bliver brændt. Så ser den fin ud. Og skindet er
Gyldent og knasende sprødt. Lige klar til servering.